Joe, Vinnie og Karina. Jeg er fucking træt af at gå i skole. Kender I det? Dennis. Denise står der, ikke også? Og Denise skal lukke kussen og snakke pænt til at starte med, ikke også? Ja, også selvom din lærer er sådan fucking lorteluder, der går og tager dig på røven. Ja, der er ikke nogen, der respekterer dig, hvis du snakker på den måde, vel? Og drengene, det vil misforstå det, ikke? Man kender typen, ikke? Må jeg låne din tandpasta, inden man ved, at det ligger man og bliver røvpullet af 3. 5. klasse, ikke? Ja. Det må man godt. Ja, hvis de selv har betalt det med deres egne lommer, ikke, så kan de godt gøre det. Ja, fordi du altid tager overpris, ikke? For det, du laver. Ja, så skulle da ikke overpris, jo, det gør. Du er bare her misundelig, fordi der ikke er nogen, der gider at betale for at knippe din spedalske kusse. Jeg tror ikke, vi skal snakke om kusser, men med dine stænklapper, man ligner kraftet med 2 leverklumper, der er træt af at skide, mand. Hvor sovs og kartofler, jeg har aldrig set noget lignende. Ja, det tænker du, fordi det ligner det mad, du æder op fra dine container, du bor i, mand. Jeg tror, du lukker røven nu, ikke også? Det er også bedre for miljøet. Jeg tror, det er bedre for miljøet, hvis du lukker din klamme mund i, mand. Dine rådne tænder, mand. De laver giftgasser ud over det hele, mand. Jeg tror, det er H2O, der laver giftgasser, ikke også? H2O, det er isterninger, mand. Er du dum, eller hvad? Jeg tror, det er vand, ikke? H2O, det er isterninger. Ja.